En af de vigtigste ting ved det her symposium, ved det at være en fagperson, det er at kunne modtage kritik. For andre til at se på ens gøren og laden. Og gerne også nogle mennesker udenfra. Så vores første taler, han er ikke læge. Han er ikke paramediciner. Han er ikke sygeplejerske. Han er retoriker og hedder Jonas Gabrielsen. Velkommen. Tak for det. Kan I høre mig? Godt. Hvis jeg har lyst til at bygge faglighed op, så tal. Hvis jeg har lyst til at få en gruppe, jeg kunne lige høre her, grupper sammensat af mange forskellige typer af mennesker, til at trække den samme retning, så tal. Hvis jeg har lyst til at opbygge stolthed, en følelse af, at man gør noget, en følelse af, at det er vigtigt, det man gør, og at man gør det sammen, så tal. Det er egentlig essensen af det, jeg har tænkt mig at præsentere jer for i dag. En grundtanke om, at vi kan noget med talen, der er helt unik. Noget, som vi ikke kan med de andre former for kommunikation, vi har tilgængeligt. Og det kræver selvfølgelig noget udfoldelse. Så lad mig starte med at prøve at tage jer tilbage til et eksempel. Jeg sidder i dag på Roskilde Universitet, men der har jeg ikke altid været. Før det var jeg over i Blå Lejr, der sad jeg på CBS. Jeg har været cirka 10 år begge steder, og jeg skal nok lade være at underholde jer med forskellene, men heller tager jeg med tilbage til en tid, hvor jeg sad på CBS, hvor vi pludselig fik en ny rektor. Og så tikker der en mail ind i min inbox, hvor han skriver, hej, jeg er ny rektor på CBS, og jeg kan se, at vi har ansat retorikere her på skolen eller på universitetet. Yes, tænker jeg, eller er der nogen, der ser os og har lyst til at bruge os. Og han inviterer mig faktisk op på rektoratet, som det fint hedder, og være med til at lave hans tiltrædelsestale. Fordi han kunne godt tænke sig hjælp til at lave den her tale, så den virkelig bragede igennem. Vi snakker 600 mennesker, livestreaming og et auditorium, som er omkring 3 gange så stort som det her. Det var det rum, han skulle ind og tale i. Indholdet, det var der ikke meget at rafle om. Det var rimelig meget afklaret med hele direktionen. Det var sådan nogen ville kalde det boss, andre ville kalde det et forsøg på at skabe nogle værdier. Men det hed sådan her. Vi på CBS, vi skulle være dedikeret til relevans. Altså sådan noget impact in society, som I sikkert også taler en del om her. Vi skulle lave distinkt forskning. Ja, hvem gør ikke det? Og vi skulle være, topkvalitet. Og så måske det vigtigste af det hele, det her handlede om join us. Less me, more us. I kan godt høre, det er ikke det første gang, vi har været omkring sådan nogle værdier, men lad det ligge for nu. Det, som der sker, det er, at vi får lavet den her tale til ham, og den brager faktisk ret godt afsted. Jeg var nede og se talen, selvfølgelig, og det gik fint, og det skærpte en ret stor både respons lige efter talen. Men det, som jeg har lyst til at trække frem, det er den respons, der skete efterfølgende. Fordi jeg var jo samtidig ansat i det her hus, over i en anden bygning. Og der kunne jeg se, hvordan at den uge, der fulgte talen, at bider af talen begyndte at leve inde i den her organisation. Jeg husker en morgen, jeg kom op lidt for sent, havde afleveret nogle børn, cyklede igennem Frederiksberg alt for hurtigt, og så sidder der et par kolleger over ved vores lille frokostbord og spiser en morgenbid og en kop kaffe. Og så kommer jeg op der spændende, og jeg har ikke fået spist noget, fordi jeg kommer for sent ud af døren, så jeg har kaffe og croissant med ned fra kantinen. Og så råber de, hej Jonas, kom, join us, join us. Og synes sådan, de er lidt sjove, ikke altså. Tager vi lidt fis på ham, rektoren, med hans amerikanske slogans. Og senere på ugen, så går jeg ud for at lave et par kopier. Og så er der selvfølgelig kø, som der altid er på en institution, der laver mange kopier. Det vil holde op med nu. Og så er der en, der siger til mig, ej Jonas, du laver så distinkt forskning. Kom før mig. Vi har en fest, fordi vi er i gang med at kritisere den her rektors forsøg på at sætte nogle værdier i gang i vores organisation. Og sådan kører det faktisk i det meste af ugen. Folk tager det ind, humoriserer det og begynder at bruge det. Og i starten så tænker jeg, shit man, det var måske ikke nogen super god tale, vi fik lavet, fordi folk begynder jo egentlig at latterliggøre det. Og så lige pludselig en dag, så slog det mig. Jamen vi gør jo lige præcis det, han gerne vil have, vi skal gøre. Det kan godt være, at vi gør grin med noget af det, men vi taler om, hvad det vil sige at lave distinkt forskning. Vi taler nu om, hvad det vil sige at arbejde med kvalitet. Og vi taler vigtigst af alt om, hvad det vil sige at være et vi i stedet for et jeg. I en organisation.
Og det var faktisk her, det første gang gik op for mig, at det ledere taler om, det taler organisationen om. Det vil sige, taler sætter spor i organisationer. Og dermed er du også i gang med at opbygge faglighed. Og det er sådan set den pointe, jeg tror, man nogle gange glemmer. At taler i langt højere grad end andre former for kommunikation, inviterer os til at forholde os til det, der bliver talt om. Er der nogen af jer, der har tal på, hvor mange e-mails, der var i jeres indbakke i går? Jeg prøvede, da jeg nu skulle herned i dag, at lave en hurtig research på min indbakke. Det var lidt svært, for noget var røget spam, og noget blev flyttet over i nogle direkte mapper. Alt ledelse var bare sådan en mappe. Og der var omkring 27 mail, hvis vi trækker spammen fra. Så prøvede jeg at lave en analyse af, hvad der egentlig lå i min indbakke. Der lå 10 mail, som ønskede at informere mig om forskellige ting. Husk nu, meld dig til julefrokosten inden den 12. Og sådan kørte det bare. I kender dem alle. Så var der et par venskabelige mail. Dem kan jeg huske lidt. Så var der nogle mail for ledelsen. I don't know what it was. Og så ringede min ven og kollega Henrik og sagde, Jonas, vi er jo i gang med at klippe de her videoer. Vi laver sådan nogle undervisningsvideoer. Jeg har fået den fedeste idé. Vi skal ikke gøre det sådan, vi skal gøre det sådan her. Og så brugte han 10 minutter, bare ren monolog, på at overbevise mig om, at det var det rigtige. Jeg kan huske hvert ord af den tale. Fordi taler på en anden måde end tekster trækker noget frem. Der er en person bag en tale, der er nogen, der taler, og der er nogen, der ved der noget. Og det er det, vi skal have frem. At hvis vi vil noget med andre, hvis vi vil noget med en faglighed, hvis vi vil noget med et fællesskab, så skal vi få gang i nogle taler. Skal du tro mig? Jeg er retoriker. Vi siger jo hvad som helst, bare vi bliver betalt for det. Ikke i dag, men hvad hedder det? Lad os prøve en gang og prøve at se, om vi kan eksemplificere den her pointe en lille smule. Jeg kunne godt tænke mig at stille jer et spørgsmål. Hvor mange af jer så dronningens nytårstale her ved årsskiftet, altså det forrige årsskift, der er jo kommet endnu, op med lappen. Godt, det var 80%. Hvor mange af jer talte om den tale efterfølgende? Det er stort set lige så mange. Sagde pointen? Hvor mange talte om den mail, I fik, nummer 27 med kollegerne? Hvor mange af jer tog måske lige frem afsæt i nogle af de ord, hun bevidst plantede for at skabe en eller anden type af refleksion. Hun er da en begavet taler. Hun ved udmærket, hvad der sker, hvis hun siger, Gud bevarer jer alle sammen, i stedet for, som hun plejer at sige, Gud bevarer Danmark. Hvor mange af jer, op med lappen, reagerede og kommenterede på den her kommentar? Temmelig mange. Kunne I tænke jer, at det var sådan, det var, også når I i jeres egen organisation havde lyst til at dele en vigtig tanke omkring, hvordan I skulle være et fagligt team? Så tal. Det er det, taler kan. Lad os prøve en gang til. Er der så også nogen af jer, der ser hende her taler? Lige nu er vi alle sammen meget spændt på, måske ikke så meget hendes taler, men hendes tekstbeskeder. Men udover det, så har hun jo også en tale. Er der nogen af jer, der ser dem op med lappen? Eller så den helt konkret, så den her tale? Er lidt flere. Der er lidt mere royalister herude, kan jeg så sige, end der er sådan socialdemokrater. Men okay. Er der så nogen af jer, der bemærkede, måske især jer, sådan noget med en direkte anmasning, vil jeg næsten sige, fra Mettes side i den her tale? Altså, det er lidt voldsomt, den her. Du, der ser med i aften, du har reddet menneskeliv. Det troede I lige, det var jer, der gjorde det, men det er det ikke. Det er alle danskere. Nede på RUK, så kan jeg fortælle jer, at der bliver der ofte snakket om taler, primært politiske. Der er knap så realistisk nede på RUK. Men i hvert fald, så var der en stor diskussion på gangene efter den her tale, om ikke Mette havde udlagt Hal Koch fuldstændig forkert. For der var selvfølgelig ikke det, Hal Koch mente, når han skrev, at... Og igen ser vi det. Det er talen, som på en eller anden måde er noget af det, som vi trækker ind, forholder os til og begynder at skabe en eller anden fælles snak omkring. Og så er vi egentlig i gang med at lave kommunikation. Vi er i gang med at opbygge en faglighed i et rum. Okay, det er fint nok alt sammen. Hvordan kan det så være, at folk ikke lytter, når I taler? Der bliver grinet lidt, synes jeg. Kunne det have noget at gøre med, at det faktisk er ret svært at holde taler?
Jeg synes jo, at de klarede det rigtig godt. Har det noget at gøre med, at de fleste af os forbereder noget forkert, når vi holder taler? Skal huske alt, hvad jeg skal sige til dem. Men vi glemmer os selv. Der er lavet masser af undersøgelser, der peger på, at noget af det vigtigste, når man holder taler, det er ikke budskabet, men taler selv. Hvis du ikke tror på taler, og ikke kan lide taler, så hører du ikke efter, og kan ikke lide budskabet. Sådan er det. Og her kan jeg godt være med på jeres banehalvdel. Vi har masser af empiri, der understøtter det her. Det er ikke bare erfaringsbaseret som resten af retorikken. Der er faktisk lavet tonsvis af studier, hvor man prøver at holde ethos op imod logos. Og det, der bommer ud, det er ethos, ethos, ethos. Så det kunne være en ting. En anden ting kunne være, at vi måske nogle gange glemmer, hvor ethos, altså troværdigheden og lyttelysten til en taler, egentlig sidder henne. De fleste tror, den sidder i munden, men den sidder i kroppen. Det er energien, lysten til at være der og engagementet, der får folk til at lytte. Ikke det, du har at sige. Det kommer bagefter. Det er sådan, at relationer altid trumfer informationer. Starter med at lave relationer. Og den første måde, man opbygger en relation på, det er at vise folk, at du gider være der. Og det kan godt være, at det lyder banalt, men nu feedbacker jeg på en del ledertaler især og juridiske taler, og der er med mig mange af dem, der ikke rigtig giver udtryk for, at de har lyst til at være der. Jeg skal sige lidt om... Jeg har noget vigtigt, eller måske bare en lille smule at sige i dag. Så er man allerede stået af. Prøv en gang her at se, hvad Cicero... Nej, undskyld, vi skal lige omkring den her først. Fordi der var en anden ting. Kommer tilbage til Cicero. Og det var, når vi snakker taler, så er en af de ting, der er vigtigt at få med sig, det er, at vi kan nogle gange få den tanke, at det er sådan lidt old school at tænke i taler. Vi tænker talen, som de to, jeg lige har vist jer eksempler på, store taler, hvor lederen i en sammenhængende form adresserer hele organisationen. Og det er sådan nogen, der er afbildet herop. Det er faktisk ikke de typer taler, vi i dag ser dominere, når vi kigger på taler i organisationer. Der bevares der masser af de her taler i det politiske forum. Lige så snart man ændrer fokus og kigger på, hvordan taler optræder eller fungerer i organisationer og ledelse, så er det i langt højere grad sådan nogle taler her, vi ser. Det vil sige, en række mindre taler, som trods det, at de ikke har den her formelle form, hvor en stiller sig op på ølkassen og adresserer hele organisationen, faktisk har kvaliteterne af talen. Og dermed også kan gøre det samme som nogle af de store taler. De taler, jeg taler om her, det er det, vi kalder mikrotaler. Og dem er der alle vegne, hvor der er ledere, alle vegne, hvor der er organisationer. Lad os prøve at give et par eksempler. De store taler, det er dem, der bliver holdt, hvis man spørger ledere, det har jeg engang gjort i en undersøgelse, hvor ofte du taler, og ikke definerer, hvad vi lægger i en moderne taleforståelse, så siger de, ah Jonas, det gider vi overhovedet beskæftige os med, fordi det kan tælles på en hånd. Hvis man så siger til dem, prøv at tænke talen på en anden måde. Prøv at tænke talen som en monologisk seance, men der er ikke afbrudt. Det er altså ikke dialog, det er ikke en samtale. Det er de steder, hvor man i en samlet form får mulighed for at sætte ord på noget, man synes er vigtigt. Og det kan gøres på et minut, eller det kan gøres på 10. Det er ikke pointen, når vi snakker om, hvad der er en tale. Det, der er pointen, er, at det er den sammenhængende form for kommunikation, der er interessant. Og alle de her, jeg har taget med op på planchen her, det er egentlig former, som kan angribes som taler, hvor man tager det her hovedbudskab, man har lyst til at få implementeret i den gruppe, man er en del af, den faglighed, man synes, der skal dyrkes eller opøves, og så får man placeret det igen og igen og igen. Så når man introducerer den nye kollega, hej, det er Jonas, han skal være med i vores nye team, så skal man jo ikke kun sige noget om Jonas, så skal man sige, hvorfor vi hyrer Jonas. Og så er man i gang med at snakke om, hvad det egentlig er, vi gerne vil i det her team. Vi hyrer Jonas, fordi vi skal være bedre til, og det kan Jonas. Han er virkelig god på taler, måske. Eller når vi laver en mødeindledning. Det, jeg ser de fleste gøre, når de laver en mødeindledning, det er at sige, hvad skal vi omkring? De glemmer, hvorfor skal vi snakke om de her ting? Det vil sige, der ligger en åbenlys forklaring i at lave en mikrotale hver eneste gang, du laver et møde. I dag skal vi jo have forskellige punkter på,
Men jeg vil godt lige starte med at sige, hvorfor det er fedt at se jer alle sammen i dag, og hvorfor vi virkelig skal få noget ud af det her møde. Det skal vi, fordi, og så er vi i gang med at implementere det, vi synes er vigtigt i vores faglighed. Så lad være at tænke møder som noget dialogisk, bare fordi alle bøger, der beskriver møder, har et dialogisk fokus. Det har noget med deres faglighed at gøre. Der er altid en monolog, før der er en dialog. Og den er styrende. Det er en tale. Det er en måde at sætte en faglighed ind i et rum. Pep-talken. Hvorfor er det, vi skal gå ind og give den gas? Why? Måske den vigtigste talefunktion af alle. Måske der, hvor talen allermest kommer til sin ret. Det er ikke at redegøre for stolpe op og ned informationer, men at svare på det simple spørgsmål, why? Og så har vi selvfølgelig orienteringerne. Der er for mange mennesker, der tror, at orienteringer handler om at dele information. Det gør det ikke. Det handler om at skabe en gruppe. Det handler om at sige, det vi skal tage med os. Og så er vi i gang med at implementere en eller anden form for fællesskab og en retning ved hjælp af talen. Så igen, går lige tilbage her. Prøv at tænk moderne taler som alle former for mundtlig ikke-afbrudt kommunikation. Og så skulle I gerne se, at der faktisk er taler alle vegne, også i jeres egen organisation. Og at alle de her talesituationer vil give jer en vis form for mulighed for at præge fagligheden i jeres organisation. Så nåede vi endelig til Cicero. Det her det er skrevet for 2.000 år siden. Det kunne fyndes et lige så godt være skrevet i dag. Prøv lige en gang at se, hvad manden siger. Og hvis jeg har en ærefrygtig stemme nu, og I hører det, så er det korrekt. Men store helt. Cicero, han kom fra ingenting. Han havde ingen penge. Cicero havde en grim hustru. Og blev alting. Ved hjælp af hvad? Talen, selvfølgelig. Og han skriver tonsvis af bøger. Nogle af dem mere sludrende end andre. Om hvad der er vigtigt, når man holder tale. Hvad ender han op med at konkludere som det vigtigste? Kroppen. Det, at du gider være der. Det, at du kan bruge dig selv og gå ind i et rum og vise, at du gider være i det rum. Og det er der også lavet masser af tanker og studier om i dag, hvor man prøver at sige, måske man kan bryde det ned og diskutere, hvad forholdet er mellem kropssprog, indhold og stemme. Det er nogle lidt skidte undersøgelser. Her tror jeg godt, man kunne have brug for lidt evidens. Men nu tager jeg den alligevel med, fordi den faktisk er en appetitvækker og måske en øjenåbner. Prøv lige en gang at vende hovedet mod jeres sidemand, og I får 30 sekunder, og så fordeler I 100% på det her. Værsgo. Okay, jeres tid er gået. Vi kører det med håndsoprækning. Hvor mange har lagt vægten på det øverste indhold? Op med lappen. Og I lærer. Hvor mange har lagt vægten på stemme og tone? Ja, I måske også gift med nogen, som hele tiden reagerer på det måde, du siger det. Hvor mange af jer har lagt vægten på kropssproget? Stort set jer alle sammen. Okay, den kendte I godt. Nu kommer så det egentlige spørgsmål til jer. Er det så sådan, I forbereder jer? Nej. Det er noget helt andet, når vi skal holde tale. Der lægger vi al vægten på indholdet. Og nu griner jeg, fordi det er det, I gør. Og det er faktisk det, der er problemet, hvis vi holder det op imod det, Marabian prøver at konkludere på. Man kan kritisere Marabian temmelig meget, men lad os alligevel bruge den her nu bare ligesom en krog. Marabian lavede nogle studier tilbage i 70'erne, som er blevet udlagt forkert i diverse lærebøger. Desværre også en, jeg selv har skrevet. Jeg skal nok lave den om på et eller andet tidspunkt, jeg får tid. Men nu har jeg haft tid til at studere Marabian lidt mere grundigt. Og det, der er pointen, det er ikke en generel analyse af kropssprog versus indhold, han laver. Marabian laver studier, der diskuterer, hvad der sker, når man har en kontrast imellem det, man siger og det, man gør. Og så diskuterer han i øvrigt kun kommunikation af emotiv karakter. Det er patientkommunikationen, når du sidder og siger, ja, du er desværre ret syg. Det gør mig virkelig ondt. Og så har du på en eller anden måde en kropslig distance lagt ind i din egen seng. Så er det klart, så vinder kroppen selvfølgelig. Det er ikke det samme som at sige, når du står nede i retten, eller når du står i auditorium og underviser jeres nye studerende i, hvordan man skærer en patient, at man ikke måske er mere optaget af indholdet, end om forelæser lige præcis har den rigtige gestik under hver enkelt pointe. Så hold jeg lige det for øje. Men det interessante er, at det bommer faktisk sådan her ud, også når man kigger på andre undersøgelser. Jeg kan nævne en anden undersøgelse for jer, hvor man har prøvet at lave studier af, hvad der karakteriserer karisma hos ledere. Tænker jeg også kunne interessere jer lidt.
Hvad er det karismatiske? Det er sådan et buff-ord, ingen rigtig forstår. Alle gerne vil prøve at forstå, fordi alle i hvert fald gerne have det. Så hvad er det? Vi ved det ikke rigtigt. Så nogen prøvede at lave et studie på et tidspunkt, hvor de siger, måske vi kan bryde det ned i at sige, det kunne have noget at gøre med, at man taler ind i fællesskabets værdier. Man er dygtig til ligesom at tale ind i de værdier, der allerede ligger i gruppen. Og så bliver man opfattet som karismatisk. Den anden hypotese var, at det handler simpelthen bare om at have noget dynamisk kropssprog. Og så prøver man at pare de to parametre op mod hinanden, og man får skuespillere til at lave nogle videoer, som er henholdsvis dynamisk, passiv i kropssproget, og som taler ind i de rigtige værdier og nogle forkerte værdier. Og så parer man den her kæmpe datamængde. Og det, der bommer ud, det er krop, krop, krop. Så det ser ud som om, det kan godt være, at man Rabin-studier er forkerte, men Cicero siger det for 2.500 år siden, eller 2.000 år siden, og vi finder moderne studier i ledelse og organisationsforskning, som peger på de samlede forhold. Og hvad gør I? I fokuserer på indholdet, når I laver jeres tale, velvidende, at det er kroppen, der betyder noget. Jeg ved godt, jeg driller lidt nu. Hvordan kan det være? Det er fordi, at der ikke nogen af os, der har lært, hvordan vi forbereder kropsligt. Så det tænker jeg, I skulle få et crashkursus ud her. Jeg kan ikke give jer hele de 2.500 års retorikhistorie på de næste 14 minutter, men jeg kan give jer et lille take på, hvordan man kan arbejde med krop. Så nu vil jeg gerne invitere 3 morgenfriske fyre eller damer herop, og så prøver vi at lave nogle små kropsøvelser. Det gør ikke ondt. Er det ikke sådan, I plejer at sige? Kom. Ja, kom herned. Fedt. Flere friske? Ej, var det godt. Giv dem lige en hånd. Kom herop på scenen, og I står lige her. Okay, mens I lige står her og sveder, og I skal faktisk stå lidt som en klump herovre, så trækker vi lige den her pointe op en gang til. Er I enige med mig? I kan bare sådan lige markere lidt diskret, for det er jo ikke jer, det er den ved siden af jer. At man i for høj grad har fokus på indhold, når man forbereder sine taler. Ja. Er I også enige med mig i antagelsen, at det er fordi, det faktisk ikke... Det er let at vide, hvor man forbereder indhold. Det er svært at vide, hvordan man forbereder sit kropssprog. Og det giver sig udslag i en masse uhensigtsmæssigheder, det siger jeg først efter, I er kommet. Når vi ser folk for eksempel komme ind i et rum, det er et af de vigtigste steder. Jeg sagde før, at relationer trumfer informationer. Hvor sker relationsdannelsen i de fleste typer af mundtlige rum? Sker det første ganske korte stykke tid, hvor jeg kigger på taler, jeg kigger på, om jeg gider se, eller om jeg måske lige skulle svare på den mail, jeg ikke nåede i går aftes. Du har 20 sekunder, eller noget af den stil, der er alle mulige former for det, til at vise, at du gider stå der, og du har noget, der er værd at dele. Så nu prøver vi lige at tage jer ind i rummet, og I får ikke nogen instruks. I går bare hen, og så siger I godmorgen til alle jeres kolleger, og så retter jeg lidt på jer bagefter. En af gang. Værsgo. Godmorgen. Godt. Kommer du herover? Godmorgen. Godt, du kommer også herover. Okay. De er meget gode, eller hvad? Ja, okay. Jamen, I er lidt ukritiske, når det kommer til kommunikation, kan jeg høre. Altså, jeg synes også, I er meget gode, det er ikke det. Men prøv at lægge mærke til, I gør den bevægelse, alle gør. Lige nu er der ekstra meget pres. Vi står i et stort auditorium her. I troede bare, jeg skulle med på en lytter, ikke? Og nu står jeg op. Men det, der sker, det er det, der altid sker. Man kommer ind i rummet, og så kan man lige nå at smide sit godmorgen, mens man drejer sig man væk fra scenen. Kan I genkende, hvad jeg siger? Hvorfor? Ja, fordi der i kroppen er indbygget temmelig mange forsvarsmekanismer, så er vi over i jeres banehalvdel, ikke? Hvad er det første, der sker, når man skal stå og tale foran offentlige forsamlinger? Det er, at man tænker, frys, måske det ikke op, det er der. Nummer 2, flygt. Og det er den, I kan bruge af, ikke? I kan ikke have det frys, fordi det går ikke. Og til sidst selvfølgelig også kæmp, men det er ikke så relevant her. Det første, man skal gøre, når man kommer ind i et rum, hvor man kan vise, at man har lyst til at dele en pointe, det er at holde en pause. Gå ind og stil jer. Lad rummet komme ind til jer. Når I er klar, så siger I, godmorgen, og så går I ud igen. Er I med på instruksen? Godmorgen. Godt. Mange tak. Godt. Godmorgen. Godt. Er der forskel? Der er ekstrem forskel. Og det er små, små greb, som man skal forberede. Det her, det handler om at forberede sit eget nærvær. Det handler om at sige,
Jeg får et signal af min krop lige om lidt, eller det må være hjernen, ikke? Skal passe på, at jeg roder mig ud her på ride. Jeg får et signal i hvert fald et eller andet sted fra lige om lidt, om at nu skal du videre, ikke? Jeg skal ud fra det her rum. Det skal man ignorere, og så skal man bare tvinge sig selv til at blive stående. Man taler ikke, når nogen giver besked, dem den er. Man taler, når man er klar. Så er dig, der ejer auditoriet. Prøv lige at lave en endnu længere pause. Jeg tror faktisk, vi lige laver den onde runde mere. For så får vi øget pausen. Prøv lige en gang nu at komme ind her, og så stiller I jer bare, uden noget som helst, og I holder hænderne ned langs siden. I siger ingenting, og så står I her i 15 sekunder, mens I har konstant øjenkontakt med hele auditoriet. Fedt. Kom nu herovre. Det er godt. Fedt. Kom herovre. Rigtig godt. Du får også lov at komme herover. Jeg er ikke hjemme den hånd. Nu har vi taget luften ud af det mest ubehagelige. Det er, det der sker, når vi går ind i et rum, det er, når vi mærker ubehaget, så er den letteste måde at komme ud af ubehaget på, det er at hælde nogle ord ind. For så er vi jo på hjemmebane. Det er jo det der indhold, som I alle sammen har brugt hele dagen på, og hele aftenen på, at få op at køre. Så lige så snart vi kommer over omkring indholdet, så er vi hjemme, så er vi home. Og derfor så kommer vi til at hælde ord for hurtigt ind. Men nu har vi på en eller anden måde fået lagt en buffer ind, fordi nu har I ligesom bare stået her, fuldstændig nøgne. Altså, der er lige et hus på en ting. Når man spørger folk, hvad de frygter allermest, så er det døden. Lige efter det, at tale i offentlige forsamlinger. Så det giver okay mening, at det her, det er lidt voldsomt. Nu prøver vi at tage ind igen, så holder I en pause, I synes er passende, og så siger I godmorgen, og så går I ud igen. Værsgo. Godmorgen. Godt. Rigtig godt. Er det bedre nu? Det her kan man træne, hvis man har lyst. Det er, hvad har vi brugt på det? 4 minutter, og allerede har vi fået nogle personer, som i langt højere grad står sikkert, og man har lyst til at lytte til dem. Man bruger det, der hedder metroøvelsen. Hvis I ser nogle freaks, der står rundt i den københavnske metro, så er nogle af mine studerende. Man går ind midt i metroen, og så stiller man sig, og så tager man bare færdig i stangen derinde. Hvad gør alle andre, når de kommer ind i en metro, der er tom? Ud langs siden. Væk fra centrum. Der er igen masser af undersøgelser, der peger på, at det at placere sig centralt i rum, det er sådan man kalder vindertræk. Ja, vi er igen lidt over den uldne lejr, ikke? Men simpelthen øv jer i at være i centrum af forsamlinger uden at bruge ord. Det er det, der er øvelsen. Det er det, I mestrer nu. Det tror jeg godt, I kan næste gang, I skal ned og lave noget. Men der er mere. Vi skal have noget volumen på. Jeg synes ikke rigtigt, I sådan for helt taler auditoriet op. Du gør. Du har en god Jakob. Der er knald på dig. Men de andre to kan vi godt få lidt mere på. Så nu kører vi lige sammen. Prøv at stille jer, så I har en god afstand imellem jer. Det der snyd, jeg har en mikrofon på nu. Og så kører jeg, så siger jeg godmorgen, og så kører I sammen med mig. Og vi øger volumen. Godmorgen. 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 Kom nu, I stopper. Godmorgen. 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 Okay. Det er en anden måde at gemme sig på. Så tager vi lige ind igen her, en gang til, og nu prøver jeg at sætte kraft på. Det, I vil opleve, det er, at I taler for højt. Vi vil prøve at spørge bagefter jer, om det taler for højt. Værsgo. Godmorgen. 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 Godt. Oplever I, at I råber lidt? Ja. Ja. Råber de? Nej. Kan I se pointen? Man har ikke en jordisk chance for at vurdere sin egen fremtræden i et mundtligt rum. Igen, de signaler, den kommunikation, man får somewhere from, fortæller dig, at du taler overhovedet ikke for hurtigt. Jeg kan garantere dig for, at du taler for hurtigt. Den fortæller dig, at du taler alt for højt og fylder for meget i rummet. Men det, I sidder og siger nu, er, at det fylder ikke for meget. Så egentlig kan vi konkludere, at man skal ligge
10-30-45% højere, end det man selv oplever, når man går ind i et rum. Den energi giver folk lyst til at lytte. Godmorgen! Det er svært at slippe ud af det her, ikke? Okay, så der var volumen. Det handler simpelthen om at justere sin egen opfattelse af, hvad der er passende i et rum. Tager vi en sidste øvelse, så slipper I. Slå lige mikrofonen fra. I kan lige få 20 sekunder til lige at sidde og småtalk. Vi er tilbage igen her. Jeg har fået besked på lige at korrekse jer lidt. Og det handler jo om, at der hvor vi kommer fra, der plejer man faktisk at svare godmorgen den anden vej, når nogen kommer og siger godmorgen. Det har vi ikke haft meget af her i dag. Så det kan I lige øve jer lidt på nu, fordi nu kommer der faktisk tre og siger godmorgen til jer. De kommer her. Godmorgen! Godmorgen! Godmorgen. Tak. Giv dem lige en hånd, og så er I færdige. Fordi den her sidste lille øvelse, hvem var det egentlig, der var forsøgspersoner? Det var jer. Hvad skete der? Ja. Kunne I se, hvordan I reagerer forskelligt på de tre forskellige taler? En til en spejler I talen. Nu skal jeg fortælle jer den største hemmelighed omkring krop i retorikken. Det er, at man skal for guds skyld ikke lade sig belære, når skuespillere siger, at der findes det, der hedder dårlige og gode publikummer. I retorikken er vi lidt mere svisken på disken-agtige. Der findes gode og dårlige talere. Det er taler, der skaber stemningen. Og det har vi lige vist med de tre her. Hvis du kommer ind og er vred, og får sagt en vred stemning ind i rummet, så skaber du et vredt rum. Hvis du gør det modsatte med entusiasme, så får du skabt et rum, hvor folk har lyst til at deltage. Så hvis vi skal prøve at samle op på de her meget, meget korte kropslektioner, så handler det virkelig om at tage ansvar for at vise, at du gider være der. Det handler om at tage ansvar for, at du selv bestemmer, hvornår du gør hvad, og ikke lade det, du får signal om, overtage. Og så handler det om at tænke i stemninger. Hvad er det egentlig for en stemning, der skal præge det her rum? Er det et vigtigt emne, så kan det være, at jeg skal skrue ned for taletempoet og sige, der er en ting, jeg gerne vil tale mere om. Det er noget helt andet, der kommer til at ske i det rum, end hvis du starter med en energisk fremtoning. Det er ikke publikum, det er jer, der styrer det. Tusind tak for jeres tid. Jeg håber, I har kunnet bruge noget af det her i jeres arbejde, og jeg ønsker jer alle sammen en fortsat god konference.